Hej drenge og piger. Velkommen tilbage til World... One. Nej, nej. Ikke det. World... Borderland, Worldland. One shot adventure. Let's do it. Lad os se om den egentlig faktisk har gemt. Det er nemlig noget af et magasin. Nej, det har den ikke. Det er sjovt, den har... Den gemte også her sidste gang, faktisk. Men den har heldigvis gemt mine våben. Det kan jeg da se. Skidt byt. Nå, jeg skulle tilbage af. Jeg er i tvivl om det er den der, eller om det er den der. The Forest. Jeg tror det er den der, men jeg er ikke sikker. Nej. Så må det være den her. Jeg har fundet et eller andet specielt dragtværkt. En rustning eller sådan noget. En der er herovre. Åh, det er skud. Cool. Okay, hvor stærk er den jeg har nu? 37. Ved du hvad? Jeg kunne faktisk gøre sådan her. Skal du bare se her. Selvom det godt nok ikke lige det, der var meningen. Lad os lige se. Ups. Det var, at jeg vil faktisk sælge den. Lad os se. Weapons. This guy. No jobs for you. Buzz off. Let me know if anything catches your eye. Det var det forkerte. Shop, talk, shop. Guns, guns, guns! Jeg kan ikke sælge dem. There we go. Two words, my friend. No refund. Let's see. There we go. Jeg har stadig de andre, ikke? Jo. Super lækkert. Give it here, babe. Alright. Holy shit. Damn. Hot damn, do I look good. Nice. Man, pardon me, really wish the scooter hadn't gotten eaten by that dragon. Alright. Let's see if I can... come to... Alright. Can I not? Nope. Right. It's here. Nope. Ready. Okay. Let's go down. Yeah, there var han. Lige nøjagtig. Og det var The Forest, vi var i gang med. Vi fik tjekket huset og sådan noget, ved jeg. Hvor hvor det gamle smed lå. Can I? Nope.
Oh! Holy shit! Vi kigger sgu bare på dig. Ow! Ow! Blam blam boom. Ooh! Oh my goodness! Ouchie! Bam, bitch! I like it! Yeah! Det gør jeg faktisk også, ja. Nope. Ow, what the heck? Like this weapon. That is awesome. Two sniper. Shotgun. Goodness. Der er de der lorte edderkopper igen, ikke? Ja. Yes. Yes, it is. Chuck in a ball, master! Oh. Money. Mm. Sorry, what button? Nice. Det er faktisk noget, jeg faktisk kunne tage. Oh! Wow! Nice! Lad os lige se, om der er nogle ekstra skud herunder. Oh! Nice! I like that! Reload. Bam. Ooh, ow! Oh man, det der er det creepy sound. Hmm, hvor er hen? Lad os lige holde øje med hende. Lad os lige tjekke, der skulle være nogle skud heroppe. Wow, nice! Come on, you can do it. Yeah, why not? Lifetime. There we go. Nice. Det var vist det. Tror ikke der var noget mere her. Udover ham her, den store fyr her. Det burde ikke være noget problem. Nice, I got you. Hmm. Oh. I'm helping. Yes, yes, you are. Oh yeah, I like this. Oh, sorry about that.
Nice. Critical hit. I'm awesome. Yes, yes you are. I don't know if I can tell how. Sikker på, at det hele er reloadet. Super. Det var vist noget healing, jeg ikke kunne tage. Eller hvad? Jo. Wow. Nice. Givet, at jeg skal bruge dem til. So much stuff, fuck. Som jeg ikke lige kunne se, da jeg var i gang. Nej, det er okay, sweetie. Det er helt i orden, hvis I spoler fremad. Det her sted har I jo set, jeg har kæmpet jo. Så det er helt, helt fint. Det er ærgerligt, at den ikke gemmer direkte her. Wow, helt faktisk noget, jeg kunne tage op. Nice. Og da, lad os lige få lidt mere experience, shall we? Jeg kommer til at narre dem herover. En lille smule tættere på. And now. Huh? Now. Ja, yeah, come on. Come on. Come on. Ja, yeah, come on. Come on. Come on. Oh, nice! Level up! Quite nice! I like it! Oh, I like this gun. Whoa! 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 I'm not seeing you! Smash! More? Ooh! Smash! Bam! More? Whoa! Bam, boom. So much stuff. Oh. Whoa. Ow. Ow. Stå stille! Like this weapon. This is awesome. Jo, der ligger ekstra gode ting, og så er derovre. Nice. Oh! A new shotgun? Den har 10, den har 14, så den er faktisk stærkere. Ja, på nogen måder er den. Let me try it. Åh, det er med magasin. Ja, yeah, det er så meget bedre i faktisk alt andet faktisk. But I am gonna try it. Oh, money. No. Nå, lad os lige tjekke, om der er skud heroppe og det hele, jeg kan komme til at og så tage. Oh, nice.
ved godt, jeg også tjekket det her sidste gang, at jeg var her. Men det er helt fint, hvis I sørger for at... det behøver jeg ikke. Så skal jeg til hele vejen tilbage for at sælge de våben, som jeg har nu. Alright. Så se, der var en lille smule ammunition. 27, 26, 19, 24. Let me try this. Cool. Men det er okay. Can I take it? There we go. Nice. Yeah, I am not gonna take it. Nope. Jeg lige vil godt bare lige tjekke stedet her. For at se om der er nogle ekstra sager jeg kan tage her. Sige. Oh, hello. Oh, wow. Vi er kun aktive, og... Det er nobody will, what the heck? Burn, motherfucker. Come on. Burn. What all this, pendejo? Damagen er definitivt i hvert fald ikke det bedste. Det er godt, det er en shotgun, men... Ow! Ow! Nå. Det var opgraderingen, baby. Oh yeah. Nice. Big jump. Big jump. Can I take this? Hvor var min... shotgun? Here? Right here. Thank you! Det er i orden. Det gør ikke noget. Slet ikke. Det er godt nok lige at få lidt ekstra experience. Oh my god, you a big guy. You a big guy. Whoop. Nice. Nope. Can't catch me. A pistol. Okay, virkelig reloadings time er ikke lige det allerbedste. You got me. Let's play
Nej, det er okay. Igen, jeg ikke noget at kunne tage. Nice. Oh my goodness. Wow. What is that? Oh, that is looks old. Jesus. Rimelig alligevel er rimelig. Så det er altså den. Skal se, hvor stærk var den. 12. Okay. Wow, totalt til grin. Wow, jeg troede faktisk, det var bedre. But, let me try it right here. Yeah, that is wow. Altid når den har så mange, du ved, skud. Whoa, what the heck? Ow! Oh my god, that is so weak. That is so weak. Whoa! Woo! Woo! But I can use it right here. Oh. Let's check this out. Oh wow. Ingen måde at dø på, Jesus. Lad os tage Dex tilbage. Hvad er det? Hvor? Okay. Yeah. Nothing. Oh, der var bare rent faktisk noget, jeg kunne tage. Nå, lad os se, hvad vil han. Follow me. I believe the queen went this way. Hvad med alle de andre hernede? Curses, a dead end. There must be some way through. This is orcish writing. Orcish. It says you need to bathe the artifacts in the juices of blah blah blah. Whatever. Looks like you just need to collect some blood fruit. Okay. What the hell? What's a blood fruit? Yeah. It's a squishy thing that grows on the trees over here. Oh, så alle de steder, hvor der er rød, det er simpelthen der, jeg skal få fat i dem simpelthen. Det går jeg i hvert fald ud fra, at det er det, jeg skal faktisk. Quite nice. Alright. Men det bliver næste gang. Håber I har nyt den her gang. Jeg ved godt, det måske ikke lige blev så lang igen. Men jeg håber nu ikke, at det gør noget. Og næste gang, det bliver fedt. Kick some ass. Gjorde vi selvfølgelig også den her gang. Så fik oven og købet 2 levels, var det vist. Hvis jeg ikke skulle tage meget fejl. I må gerne rette mig, hvis det er. Så. Men ellers, det er næste gang. Pas godt på hinanden. Hej med jer.